Dels så har vi nogle bueskytter, vi har nogle riddere, soldater og væbnere til fods. Vi har en borg, og så har vi også hernede i hjørnet nogle kanoner. Og de her kanoner, de kommer til at skyde under hele seancen, og de kommer til at larme helt vildt meget. Så hvis man har nemt ved at blive lidt bange, så er det en god idé at holde sin mor eller far i hånden, og så ellers lige putte 2 fingre i ørerne. Jeg vil godt introducere nogle af de personer, som vi har med os her i dag. Den ene, det er herr Podebusk, vi har herovre. Det er en af vores gamle østfynske riddere. Man kan kende ham på hans våbenkoft, han har på. Det her gule og sorte tern, det viser altså, hvilken familie og slægt han kommer fra. Han er en af vores lokale riddere, og med sig der har han sin sprog flok af øvrige riddere og væbnere og svende. Så giv dem lige en stor varm velkomst, mine damer og herrer. Det er sådan, at herr Podebusk skal selvfølgelig ikke duellere alene. Det er sådan, at i dag der er vi samlet til en turnering. Og når jeg siger turnering, så tænker I måske, om det er sådan noget, så sidder man på en hesteryg og rider med lanse mod hinanden. Sådan var det ikke oprindeligt. Tilbage i 1200-tallet, hvor vi har nogle af de ældste kilder på de her turneringer, der ser man, at de lokale riddere siger, man bevæger sig rundt på den her store slagmark. Det kunne være 2 eller 4 hold, og så handlede det egentlig om at tage hinanden til fange. Hvis man var blevet taget til fange, jamen så skulle man efterfølgende løskøbe sig selv. Så på den måde, så kunne man som ridder tjene rigtig, rigtig gode penge på at deltage i de her turneringer. Man kan sammenligne det lidt med moderne fodboldspillere som Messi og Ronaldo. Jamen de tjener også mange penge på at spille de her fodboldturneringer. Så det er altså middelalderens svar på Ronaldo og Messi, vi har her. Den anden herre, jeg gerne vil introducere jer for i dag, det er herr Sten Basse. Herr Basse kan man kende på hans noble våbenmærke med det her svinehoved, der ligger her på brystet og bløder. Og herr Basse, han har også taget nogle af sine mænd, de står hernede i baggrunden. Jeg ved ikke, om de har mandsmod nok til at træde frem, eller... Det er sådan, at under sådan en turneringslejr her, så kan man godt have flere forskellige fraktioner samlet på den samme side. Det er også derfor, I ser, at de forskellige grupperinger, de bærer forskellige våbenmærker. For de her våbenmærker, de viser faktisk, hvad er det for et hold, man er. Forestil jer, at de her riddere, de er ikke bare deres våbenmærker. Så vil de være pansret i blank poleret rustning fra top til tå, og så vil det være helt vildt svært at kende ven fra fjende, når man står i kampens tumult midt på sådan en slagmark her. Så for at kunne se, hvem er man med, hvem er man mod, så har man altså taget de her våbenmærker i brug. Så man kan kalde det for en form for overtrækstrøjer, hvis man skal oversætte det til moderne dansk. Nå, men det lader til, at herr Podebusk og herr Basse, de lige vil give hinanden et par indledende ord. Det kan være, at man aftaler, hvor stor skal løsesummerne være, hvis man skal løskøbes. Det kan være, at man har nogle personlige twister. Vi ved, at de her turneringer, det var altså en del af træningen, når man skulle være ridder. Det handlede om at vise, hvad kan man også over for kongen, hvis kongen deltog i de her turneringer. Fordi adelen, som de her riddere jo udgøres af, jamen de skulle simpelthen støtte kongen med våben og mandskab, når kongen drog i krig. Så hvis man havde imponeret kongen ved at vise stort og ædelt mod på slagmarken og var en dygtig ridder, jamen så var der en god chance for, at man ville blive udnævnt som feltherre på et af kongens felttog. Så de 2 riddere her, de kunne meget vel duellere om at blive kongens næste feltherre. De har vist besluttet sig for at indlede med en lille kamp her. De har herr Podebusk, herr Basse har udvalgt sig en ridder, som skal indlede en lille kamp mod herr Podebusks repræsentant. Det kan være, at det er 2 væbnere, der lige skal vise, at de er værdige til at modtage ridderslaget. Der kan være mange årsager til sådan en god lille duel. Og de her 2 kæmper, de har selvfølgelig brug for al den opbakning, de overhovedet kan få. Så giv dem en stor hånd, og gud jer, mine damer og herrer.
der bliver altså brugt alle knep. Man både sparker og slår og hugger med sin våben, når man kæmper de her kampe. Vi skal huske på, at det her det er jo kamptræning, så det handler ikke om at slå hinanden ihjel, men ja, uheld kan forekomme. Og i sådan en situation her, så må man tage alle knep i brug. Det lader til, at hr. Basses repræsentant, han gjorde en flot indsats, så giver lige en stor hånd. Nå, de to herrer, de trækker til hver sit, og de gør klar med deres tropper for at ruste op til endnu en kamp. Der bliver givet ordre her på slagpladsen, og jeg forlader lige scenen her, så jeg ikke kommer... Kampen er nu i gang. Der bliver sendt nogle pile, en lille pile ind over hr. Hovedbusks tropper. Det er sådan, at ridderne de er jo pansret fra top til tå. Deres rustning den er lavet i pladerustning, og hvor man har eventuelle åbninger i den her pladerustning, der har man understøttet det med ringbulje, så man er nærmest helt umulig at slippe ihjel. Det er sådan, at for at man kan bevæge sig i sådan en rustning, så er det meget vigtigt, at den er tilpasset den enkelte ridder, og den følger kroppens bevægelser. Så man kan også sammen med et skræddersyet sæt tøj, der simpelthen er tilpasset ridderen. Det er ligesom hvis man skal ud og købe en vandrestøvle eller en anden sko. Jamen altså, den må ikke være for stor, den må ikke være for lille. Den skal sidde behageligt, og gør den det, ja, så kan man bevæge sig meget lang tid uden nogen gener. Så det der forståelse af, at en rustning den er stor og klodset og tung at bevæge sig i, det passer altså ikke. Det er kun gældende, hvis rustningen ikke er tilpasset det kære ridder. Og så kommer der altså en pileregn retur fra borgen af. Som måske hørte, så bliver der givet kommandosignaler ud fra de her bueskytter, der står på borgen. Det handler om, at man gerne vil skyde, samtidig som man sender en massiv pileregn ned over sin modstander. I de historiske slag i middelalderen, der har det været et fåtal af de pile, der rent faktisk blev sendt afsted, som har ramt den kære ridder. Men hvis I forestiller jer, at man sender en pileregn afsted på 1000 pile, ja, så skal bare 2% af dem ind og ramme en åbning i rustningen. Og gør den det, ja, så sover den jo ridderen. Det kan godt være, at han ikke gjorde med det samme. Men dengang, der havde man altså ikke stivkrampevaccinationer, hvad vi ellers har i dag. Så man kunne altså også risikere at få med sygdom over længere tid, hvis den lille stramme. Og hr. Hovedbusks tropper, de avancerer mod hr. Basses. Og hr. Basses, han laver altså en blokering på venstre side for at trække Hovedbusks tropper lidt fra hinanden og presse dem tilbage. Og der kommer en lille skudsalve over fra borgen af. Den her gang er pilen altså rettet ned mod kanonererne, så ved at bestryge dem med pile, så sikrer man altså, at de ikke kan operere deres kanoner samtidig med. Så det er også en måde, man kan holde fjenden stangen på, hvis man er beskydet med pile og stresse dem på den måde. Hr. Hovedbusk og hr. Basse, de er indstillet på at få det mest ud af dagen, så de skal selvfølgelig have endnu en træfning, så de får lige deres mænd på benene igen. Det kan ske under sådan nogle turneringskampe her, at rustningen får et rigtig hårdt slag, og derfor har det brug for lige at blive justeret. Nogle gange så skal ridder og væbner også lige have en tår vand, så det ikke dehydrerer. Så derfor så har man de her små pauser mellem træfningerne, hvor man lige kan få justeret på udstyret, lave en ny opstilling og lige få en tår vand til halsen. I kan se, at ridderne de tager opstilling her bag de her store træplader, der står midt på marken.
Det er, man kan nærmest sige, det er et stort skjold, eller flere store skjolde, man har sat op. Det er noget, som hedder paviser. Det er noget, vi kender helt tilbage fra 1200-tallet. De her kilder, der fortæller, at korsfarere, de har simpelthen brugt de her store paviser, når de skulle i slag. Så har de gemt sig bag de her træplader og kunne føre dem med frem på slagmarken, så de hele tiden var dækket for armbrystskytter og bueskytter. Men helt i sikkerhed er de vist ikke. Der var i hvert fald en af hr. Podebuskes tropper, der lige blev ramt af en pil og måtte sætte et knæ i jorden. Vi kan se op mod borgen, der står en bueskytter og skyder ud. Og fordelen med sådan en borg, det er, at den bygger en fantastisk de kan jo stå bag kanaleringerne op på borgen. Det er ligesom de her takker, der stikker op, både på tårnet og på brystværnet. Så har de, når de står bag disse rigtig gode tid til at lægge en pil på strengen og koordinere et ny salve mod fjenden. Og hr. Podebusk kan indlede altså et frontalangreb direkte mod hr. Basses mænd. Og han forsøger at ødelægge deres paviser og ødelægge deres forsvar, så de ikke længere er beskyttet mod pileskud. Nogle vil måske blive gemene, andre vil sige en genial handling fra hr. Podebusk. Og så bliver borgen ellers bestrøget af kanoner. De har flere forskellige kanoner på pladsen i dag. Der er 4 kanonerer, der betjener deres kanoner. De er håndholdte. Vi har et par musketter, og så har vi også enkelte pistoler. Det er sådan, at vi har kilder helt tilbage fra 1300-tallet, der viser, at man brugte kanoner. Men egentlig i 1300-tallet og egentlig i 1400-tallet, der betød kanonilden ikke en stor reduktion på slagmarken. Det var sådan, at de var faktisk meget, meget upræcise. Det var inden man riflede og så videre. Så det, de her kanoner egentlig gjorde i 1400-tallet, det var mest af alt bare at skræmme riddernes heste med røg og larm. Det er først i 1500-tallet, at de for alvor bliver en dominerende faktor her på slagmarken. Det kunne også være under en belejring af en by, hvor man har brugt morterer for at bestryge en bymur og skyde den i stykker, så man kan trænge ind med sine tropper. Man har blandt andet skudt med små stenkugler. Man har også brugt kardex, altså en form for diverse metalsplinter og stumper, man simpelthen har proppet ned i det her kanonløb, og så sendt det afsted som en ordentlig omgang spredehavn. Vi kan se, at mens de 2 riddergrupper de lige får rekrupperet og får lidt at drikke og lagt en ny strategi, ja, så retter der altså nogle buske herud og lige samler lidt ekstra ammunition til den næste træfning. Så ser vi her, at hr. Podebusk, han begynder at avancere, og han trækker altså, eller forsøger at trække de her paviser med frem, så han har et mobilskjold med sig. Det lykkes mere eller mindre elegant. Det viser også noget om, hvor meget koordinering og struktur det kræver for at kunne have en samlet enhed, der fungerer. Og vi ser her, at hr. Basse har sendt nogle bueskytter ud på højre flanke, og de beskyder altså de her riddere, hvis de forsøger at rekruppere sig. Og det betyder, at lige nu så kan hr. Basses tropper trække længere frem på slagmarken, mens hans egne bueskytter skyder på hr. Podebusks tropper. Men straks så kommer der et modangreb op fra borgen, der bliver sendt pilesalve ned mod hr. Basses tropper. Og hr. Basse han beordrer sine bueskytter tilbage. De giver lidt forvirring over hos hr. Podebusk, for hvor skal han så rette sit skjold hen mod? Han avancerer fremad og sætter sit mod hr. Basses ridder.
herr Basse, han opildner sine tropper. Han kommer med kampråb og jubel og kommandoer til dem for at få dem til at intensivere deres angreb og holde gejst. En rigtig vigtig del af denne her kamp, det er også moralen på slagmarken. For har man ikke moralen med sig, ja, så har man ikke vilje til at slås og kæmpe. Så selvom herr Basse havde en god moral, så får herr Podebus trukket ham godt tilbage på slagmarken. Og herr Basse, han får altså nogle drøjehug og ender med at falde til jorden en gang. Dog så videre her viser herr Podebusks tropper stor ridderlighed og hjælper ham til dels op og tvinger ham nu delvis til at kapitulere og overgive sig. Basse, han vil rigtig gerne have en tvikkamp mod herr Podebusk for at få afgjort denne turnering. Så nu skal kampen altså stå mellem herr Podebusk og mellem herr Basse, og begge riddere har brug for et brag af et bifald, mine damer og herrer. Giv dem en stor hånd. Og herr Podebusk, han ligger hårdt ud med en god slagserie. Han får ramt herr Basse hen over brystet. Herr Basse er hårdt medtaget. Og det tærer altså på hans kræfter. Men herr Basse, han har fået herr Podebusk lige mellem benene. Og den er altså uafgjort indtil videre 1-1. Jeg skal huske på, at selvom man bliver ramt på kroppen, så har de her ridder nogle rustning på, og de beskytter altså også til dels mod de her slag. Men der er altså også åbninger af rustning, og det er nogle af de åbninger, som ridderne forsøger at angribe for at kunne komme ind til selve manden inden bagved. Nå, herr Podebusk har vist kapituleret. En stor hånd til herr Basse. Slås mere, mande! Op på linje! Op på linje! Op på linje! Op på linje! Og så bliver der ellers en kommando til at få alle tropperne trukket frem og stille op igen. Og der kommer en kanonskud i baggrunden. Men det lader de ikke har tænkt sig at tage opstilling mod hinanden. Så bliver det fanden galt med jeres hold! Giv dem en stor hånd og et kæmpe bifald, mine damer og herrer. Det var, hvad der var at vise her på slagmarken ved den grønne i dag til Nyborg Kampdag. De brave ridder og væbnere, de vil lige trække sig tilbage og tage en debriefing og snakke om, hvad gik godt, hvad gik skidt. For jer, kære publikum, og gæster her på Nyborg Kampdag, så vil jeg ønske jer en fortsat god dag. Jeg vil opfordre jer til at komme ned bag slottet her kl. 14.30. Der har vi nemlig den ridderlige forhindringsbane, som er et rigtig lystigt underholdende show. Og ellers så har vi også nogle spørgeundersøgelser ude blandt på pladsen her, og jeg vil rigtig gerne opfordre jer alle sammen til at deltage i de her spørgeundersøgelser. Det tager ikke mere end 5-10 minutter, så vær venlig at sige ja næste gang, vi bliver spurgt, om vi vil deltage i de her spørgeundersøgelser, så vi kan blive ved med at forbedre vores arrangement her på slottet. Indtil da vil jeg ønske jer en fortsat god dag, og tak for nu.
Jeg løber fra min faste mø, Julie, som er bosat på Sydfyn. På Sydfyn? Okay. Jamen, så sender vi en brevdue for, om det er okay med din poesi, den er fremsendt. Men Andreas, er du klar? Er I klar? Hey! Så lad os se værk. 3, 2, 1, værsgo! Hey, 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 hey! Kom så, kom så! Wow, ja! Op, så! Ja, det er godt. Hov! Det var en meget godt tid, Andreas. Men nu forventer vi jo også virkelig meget af dig, når du skal fremføre dit smukke digt. Ja, både godt folk. Fortæl jer lidt om Julie. Julie er som morgendukken på et esbeløv, som er solstrålerne på en borgmur. Hun er vinden i mit sejlskib, og vigtigst af alt, får en rigtig stor medgift af hendes far, når vi bliver gift. Og så skal vi til dagens næste deltager her i Ridderdysten. Det er Lasse Eilersen. Og Lasse, hvordan er niveauet på en skala fra 1 til 10? 10. Ja, 10. Godt. Og din udkårne, det er den lækre, der ser, der vil bare tage. Kan vi lige få hende til at rejse sig en gang? Og så giver vi hende lige et bifald. Kom nu! Så Lasse, du er klar? Og I er klar? Ja! 3, 2, 1, go! Kom så! Hip, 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 hip! Det er flot, det der! Op på det! Ja, det er flot! Hey, du er godt kravlet! Kom så, forsigtigt! Hey, det er elegant! Sådan der! Kom så! Ja! Ja, det er godt gået! Kom så, Lasse! Hip, hip, hop, hop! Kom så! Ja! Kom så! Sådan der. Han er jo i Rio. Wow! Ja! Lige klatten! Hey! Kom så! Så skal der hoppes! Kom så! Kom så! Kom så, Lasse! Du kan godt, Lasse! Så, Lasse! Vi mangler kun det sidste. Kom så! Den sidste svenske! Kom så! Ja, det er godt! Godt! Da. Stort feedback. Vi har noget vand. Dine øjne er som stjerner på himlen til tro, og din
varmt så dybt som havet så blå. Vil du være min til evig tid, og jeg skal give dem det bedste rid. Der er dobbelt thumbs up. Ud den herfra, der er så tillykke. Thulesen. Ridder Thulesen. Ja, giv ham lige en hånd. Nå, Thulesen. Hvem er din udkårne dame? Fedt af. Kan vi få til at rejse sig i gang og så give en lille hold en gang? Og vi ser her, at vi har en ridder, der virkelig har sat sine læber på plads og forstår at kommandere rundt med ham. Så Thulesen, er de klar til at gennemføre banen? Skal vi starte nedtællingen? 3, 2, 1, værsgo! Ja, og vi har lige lidt assistance her fra væbneren. Det er jo fuldt ud legitimt her i middelalderen, hvor man selvfølgelig skal have hjælp til at påmontere og rette sin rustning, som tiden jo hører sig til. Okay, vi har en, der følger med tidstager. Og der bliver vist ankert. Hvor forførende. Stærkt forførende. Yderst distraherende for tidstageren. Han kan næsten ikke koncentrere sig. Og den arme ridder er selvfølgelig blevet trøstet efter sådan en hård udfordring, så han får sin anden lakaj til at bringe ham lidt godt til ganen. Der skal jo noget til at holde sådan en ridder kørende. Og Nansen er samlet op. Og rejser i gang. Nansen er bedre. Og svensker. Det må vi sige. Det var noget af en strategi og taktik, der her var lagt. Det har vi ikke set så stærke forberedelser før. Nå, må vi så høre poesien direkte fra deres ædle ridderlige hjerte. Hvorfor kysse din kind, når missen er samme skin? Pakke den væk, og jeg kan stikke lidt. Glæden er nu størst, når jeg kommer først. Og så har vi simpelthen en der stiller op i begge kategorier. Det synes jeg altså kræver et stort bifald. Det er nemlig Morten her. I husker sikkert, Morten han stillede jo også op i kategorien med soldater, men Morten, jeg skal lige høre, har du så udvalgt dig en ny hjertens udkårne til dysten som ridder? Nej, jeg er tilbage dedikeret til den ene. Det må man sige, det er mandsmod hjerte. Men Morten, du er klar? Er I klar? Ja! Så lad os tælle ned. 3, 2, 1. Værsgo, Morten. Kom så. Hey. Ja! Kom så, hey!
Ja! Kom så, kom så! Kom nu, Kom så, kom så! Kom så! Ja! Kom så! Han har lige brug for en hånd. Giv ham kildefald. Hey! Ja, det er godt gået det der. Han fandt vej igennem, det var flot. Og her, der kræver det altså kroppens sidste anstrengelse for at gennemføre løbet. Ja, kom så. Det var virkelig imponerende. 2 runder i streg næsten. Nå Morten, har du så fundet på et nyt digt, eller... Ja, må vi høre det? Ja. I medgang og modgang. Husk, hvad jeg sagde for 2 år siden. Den er godkendt, for jeg ved. Med til historien hører også, at Morten rent faktisk deltog for 2 år siden her på forhindringsbanen. Og han sluttede simpelthen runden af med at fri til sin hjertes udkårne, og hun sagde ja. Og så har vi simpelthen Torbjørn igen. Der er flere duellanter, der simpelthen deltager i flere kategorier. Har du fået ned en ny dame i ventetiden? Nu har jeg ikke til damer længere. Så i dag er det fædreland, kærligheden til folket og blogger. Ja, det må vi jo så lade komme ind på en prøve. Men Tony, er du klar? Nu er du klar. Nu er du klar. Godt. Og ærede publikummer, er I klar? Ja! Er I klar? Ja! Det var godt. Lad os tælle ned. 3, 2, 1. Værsgo! Kom så! Kom så, kom så! Og så springer du! Ja! Ja! Kom så, kom så! Assistance! Assistance! Ja, det kræver jo sin fysiske udholdenhed at kunne gennemføre hele 2 løb på en dag. Kom så! Sikke en rigtig gang, at Torbjørn har fået sig. Svensk nede. Men Torbjørn, når du nu udviser så stor kærlighed til dit fædreland, hvad vil du så fremsige af smuk poesi? Rejs op! Rejs op! Alle melder på stå! Stå! Højre hånd! Venstre side! Første mars! Det må vi antage er godkendt. Har vi flere debutanter? Så er det sådan, at vi har jo en kategori for soldater, vi har en kategori med riddere, vi har også
en præmie til den, der gennemførte løbet på sjoveste vis. Og vi har også en præmie til den deltager, der fremsagde det smukkeste digt. Og vi starter simpelthen med kategorien af soldater. Og vinder, er det vinderen eller tredjepladsen? Ja, lad os lige få alle kandidaterne ind i gang. Og tredjepladsen, den går altså til Morten. Og førstepladsen, den går til Daniel. Andenplads. Giv andenpladsen. Til lykke til Daniel. Og dermed så har vi også Torbjørn på en anden plads. Og så vil jeg gerne have, at vi lige slutter af med en stor applaus til 3 deltagere i gang. Og så skal vi have alle ridderne på banen igen. Det vil sige, Morten og Torbjørn jo gerne lige må blive hængende en gang. Ej, jeg synes lige, vi skal give et bifald. De har altså kæmpet brav. Ja, og tredjepladsen, den går altså til Torbjørn. Andenpladsen. Og vi går videre til andenpladsen, der gennemførte, og det er altså Jakob. Jakob, stor. Så skal vi til at finde førstepladsen, og der har været mange fine finalister her i løbet. Men en af dem gjorde det særlig godt og særlig hurtigt. Giv et stort bifald til Andreas Dollerang. Tak til alle ridderne i gang. Det er kun Daniel.